Her har jeg så modtaget vores 15 meter bæltelift, en JLG'er. Jeg har fået nøglen af chaufføren, eller taget den fra et givet sted, hvor det er blevet aftalt. Jeg har nøglehullet hernede på siden af liften, som jeg tænder over på en. Så har jeg fjernbetjeningen siddende heroppe i kurven. Åbner låsen. Jeg har et stopskilt stående her lige nu. Det gør jeg ved, at jeg trykker nødstoppen ned og slipper den igen. Så vil det forsvinde. Så vil liften melde sig klar. Og jeg vil nu kunne starte den. Denne lift er en ren diesellift. Den kan køre på strøm. Der skal man sætte 220 volt over på siden. Eller 230 volt, som det hedder nu. Jeg har en startknap her i midten. Jeg trykker på. Hvis liften skal forvarme, så holder jeg knappen nede. Og så vil den starte. Jeg har 2 kørehåndtag. Et venstre og et højre. Og når jeg trykker på det venstre, så vil liften køre mod højre. Og tilbage vil den dreje mod venstre. Det er så modsat på højre side. Som I kan se. Så når jeg skal fremad, så vil jeg køre begge to fremad, og liften vil bevæge sig fremad. Tilbage selvfølgelig den anden vej. Jeg siger nu, at jeg har kørt liften over til det sted, hvor jeg skal bruge den. Så skal jeg sætte mine støtben. Der har jeg en grøn knap og en gul knap. Denne type er med faste støtteben, så de kan kun gå ned et sted. Så jeg vil køre støttebenene ned på den grønne knap. Og jeg holder den nede, så vil den begynde at køre alle ben ned. Og der kører vi ned til den svæver hen over jorden, så vi kan lægge vores støtbensplader ind under. Vi har vores fjernbetjening med en magnet herinde i, og en magnet i boksen herinde, vi sætter den ind i. Og der sidder et fladjern og et fladt stykke her, som vi skal have monteret vores fjernbetjening inde ved. Det gør vi ved at sætte den ind, skubbe den over til højre og låse vores låsepæl. Her har vi styringen til fjernbetjeningen. Vi har 3 knapper i bunden herovre i højre side. Vi har en 0, en start-stop diesel, start-stop på el. Så har vi vores automatiske støtbensfunktion, hvor grøn er for ned og gul er for retur. Den blå er til hver enkelt støtteben. Den vil markere med et tal. Når man trykker, så vil den sige 1 for støtteben 1, 2 for 2, 3 for 3 og 4 for 4. 5. gang man trykker, vil man komme tilbage i 0. Så har vi til indkøring af bælte og udkøring af bælte. Heroppe har vi et udråbstegn. Det er noget nødfunktion. Så har vi her, det er hastighed, både til lift og til kørsel. Så har vi noget servicelampe. Disse 2 knapper samtidig, det er hornet, hvis man er i luften og har brug for hjælp. Så har vi den her, der sidder herovre. Det er kurvenivellering. Det er alt efter om, hvis kurven vælter tilbage, så kan man rette den opad eller tilbage, alt efter hvad den står. Så har vi den store runde her. Det er vores nødstop. Denne vil også være den, man aktiverer i starten, når der står stop i displayet. Så har vi heroppe, der har vi 2 røde, en i hver side. En til venstre bælte og en til højre bælte.
Så har vi vores nedre bom, op og ned, alt efter at når vi trækker tilbage, kører vi ned, hvilket pilen viser. Og indvendigt, når vi trykker fremad ved pilen, så kører vi op. Så har vi vores hovedbom, som er opad, når vi skubber frem, og nedad, når vi trækker tilbage. Så har vi vores udskud, hvor at tilbage er det skyd ud, og tryk frem, kører vi udskud ind. Så har vi vores kurvedrej her. Når vi trækker tilbage, drejer kurven mod venstre. Vi trykker frem mod højre. Så har vi vores jibarm, hvor tilbage er sænke jibarmen, og fremad at hæve jibarmen. Så har vi vores krøjedrej. Det er hele tårnet, hvor vi kan dreje til venstre, hvis vi trækker den tilbage, og til højre, når vi trykker den fremad. Så vil jeg starte min lift. Jeg trykker på startknappen. Jeg har en fodpedal hernede. Den skal være aktiveret for at bruge funktionerne. Og den skal holdes nede under hele forløbet. Jeg har en sikkerhedsvejer heroppe. I tilfælde af, at man falder henover, så vil liften stoppe. Jeg kører nu opad med ned og bum. Denne lift her kan køre flere funktioner på én gang. Nu vil jeg tage næste funktion. Det er øvre bum. Kør den lidt opad. Så vil jeg tage næste funktion. Det vil være udskuddet. Jeg trækker den mod mig selv. Denne har et udskud, så vi har 6,5 meter udlæg cirka. Så har jeg mit kurvedrej. Hvis jeg trækker tilbage mod mig selv, så vil jeg dreje mod venstre. Hvis jeg trykker fremad, vil jeg dreje mod højre. Så har jeg den næste funktion. Det er jibarmen. Den arm, der sidder her foran på kurven, og kurven er påmonteret på. Skubber jeg den fremad, vil jibarmen køre opad. Så har jeg mit krøjefunktion her. At hvis jeg trækker mod mig selv, drejer den mod venstre. Og hvis jeg skubber fremad, drejer den mod højre. Så har jeg en funktion her. Hvis kurven hælder, kan den justeres ved at man drejer på den her. Og man kan justere kurvetiltet. Nu vil jeg vise, hvordan vi sammenpakker liften. Så vi skal krøje liften tilbage. Der vil være 2 gule pile hernede på undervognen, man vil kunne se, når man står i luften. Og de skal over for hinanden. Og de skal være meget præcist. Det har noget at gøre med sammenpakning af støttebenene. Nu har jeg rettet ind, og mine pile står over for hinanden. Så kører jeg næste funktion. Det vil være min jibarm, som jeg vil køre retur. Så det vil sige tilbage. Jeg vil rette min kurve til, hvis den skal rettes til. Den står meget fint lige nu. Så vil jeg køre mit udskud ind. Så vil jeg køre min hovedbom lidt nedad. Ikke helt ned, da vi lige skal vente til vi kommer helt ned i bunden. Men nederbom. Så kører jeg nederbom nedad, indtil vi kommer helt ned. Så vil vi også kunne se pilene, om de er helt præcist over for hinanden. Men det er meget vigtigt, at de står der, hvor de står. Da det har noget at gøre med sammenpakning og med kørsel af liften efterfølgende. Nu er jeg nået i 0. Og jeg vil kunne stige ud, slukke, hvad jeg skal gøre, hente mine ting, hvis jeg skal op igen, og starte forfra med funktionerne. Jeg vil også kunne stoppe og gå ned og pakke liften sammen.
og liften folder sine støtben sammen. Nu er jeg så klar til at returmelde liften og køre den ud igen, hvor jeg modtog den. Der vil sidde et mærkat heroppe på toppen, hvor der står, at man skal ringe til vores udlejningsnummer, som er 43 71 42 05. Oplys nummeret på liften. Det vil være et gult mærke, der står på enten kurv eller på siden af liften. Og meld det ind, at man har stillet liften ud, og den er klar til afhentning.